Du har valgt at kalde din nye store bog her, for ordet er overvurderet, og du slår til talsmand for mere moderne kommunikationsformer som jazz, ballet og synkron svømning, altså. Er det noget på dine sene dage, som har slået dig, at man skal kommunikere på en anden måde? Nej. Den hedder Den Store Møllehavebog. Nå, ja, så er jeg misforstået. Men det er interessant. Fortæl om det. Det er interessant. Møllehavebogen, som vi ser her. Er det halvdelen af din forfatterværk, eller er det sådan en mellemstation? Ja, det må du nok sige. Det er en mellemstation, ja. Man fortsætter herfra. Ja. Interessant. Den er ganske fornyeligt udkommet. Interessant. Og du er glad for den? Den kom i dag. Ja. Og du har været rundt og snakket om den, altså. Ja. Det synes jeg er interessant. Ja. Johannes Møllehave, jeg ved, at du har skrevet et digt, ja, som er i bogen. Mens vi sad og ventede derude. Ja. Der er kun én, der er mig, skulle jeg tro. Men der er altså to. Det er mig og Andreas på. Han tror, han kan være i mine sko. Jeg siger nej, men han siger jo. I skal ikke glo på mig. Det er på ham, I skal glo. Han ligner mig mere, end jeg ligner mig selv. Det er jeg glad for alligevel, som jeg håber også, at skatteligningskontoret tager dig på ordet. Fordi hvis du ligner mig mere, end jeg ligner mig selv, så kan du betale både min skat og min gæld. Men jeg vil sige, at jeg synes, du er den største imitator nord for ækvator. Jeg mener faktisk, at jeg kan virkelig lide, at du gal din parodi. For jeg synes faktisk i dag, at en god kopi er bedre end en dårlig original. Det synes jeg er interessant, altså. Spændende og fascinerende at høre. Jeg er ikke sikker på, at jeg er enig. Jeg kender heller ikke den her omtalte Andreas Bo, men Johannes Møllehave. Hvordan føles det altså at være en legende i sin samtid? Altså en mester for et forfatterværk, som folk vil tage med sig i uendelige tider. Ja, det er jo ikke en lommebog for skoleelever. Det skal jeg i den grad love for, det altså ikke er.